Hej og velkommen til Keep Balance videoen om tilbud. Med tilbud i Keep Balance får du en oversigt over åbne salg, som endnu ikke er accepteret af kunden. Hertil får du mulighed for at sende tilbud til et eller flere kundeemner. Dine sælgere får mulighed for at få et godt overblik over deres opfølgninger, åbne aktiviteter på kunden og påmindelser. For at oprette et tilbud i Keep Balance går du ind i salg og tilbud. Her får vi en oversigt over alle åbne tilbud i Keep Balance. Når vi skal oprette et nyt tilbud, kan vi gøre det på to måder. Vi kan enten oprette et almindeligt tilbud, eller vi kan kopiere et eksisterende tilbud. Vi starter med at oprette et almindeligt tilbud. Det gør vi enten ved at trykke på plusset, som svarer til at trykke alt insert, eller på papiret lige ved siden af. Når vi trykker på plusset, får vi en ny linje frem. Her kan vi enten vælge at skrive en kunde, hvis vi kan huske kontonummeret. Vi kan også skrive starten af kundens navn, og så popper den selv frem og vælge alle de kunder, der indgår med det navn. Jeg dobbeltklikker på den og får en linje. Herfra kan jeg trykke 5 og komme ind på mit tilbud. På samme måde kunne jeg have valgt at trykke på nummer 2, knap papiret, så popper linjen op i en boks. Her kan jeg igen vælge mit kunde, enten ved at trykke her og gå ned og søge, eller på samme måde som vist før. Jeg dobbeltklikker igen på kunden og trykker gem og åbne. Og det er en præference, hvad man synes, der er bedst. Når jeg så står inde på min kunde eller på mit tilbud, har jeg mulighed for at påføre nogle ekstra oplysninger. Eksempelvis kan jeg skrive deres reference. Det kunne være, at de havde givet mig et referencenummer, der hed 128. Så skriver jeg det simpelthen bare her. Jeg kan vælge en kontaktperson for virksomheden. I det her tilfælde vælger vi Flemming. Og så kommer hans oplysninger frem på tilbuddet. Jeg kan gå ind og angive, hvilken sælger det er, der skal opfylde tilbuddet. Eventuelle leveringsbetingelser. Betalingsbetingelser kan jeg rette. Jeg kan påføre en intern reference. Det kunne være Meersen 2025, hvis det var en oplysning, der var relevant for resten af mine kollegaer. Hernede, der påfører jeg, hvad jeg gerne vil sende et tilbud på. Det vil sige de varer eller maskiner, som jeg sender et tilbud til. Lad os sige, at vi gerne vil lave hans tag. Så sender vi et tilbud på nogle tagplader. Jeg vælger det varenummer. Og ved at vælge det her, så kan jeg hoppe videre og vælge, hvor mange antal jeg gerne vil sælge. Lad os sige, at han skal have 100 tagplader. Jeg tapper videre og hopper ned på min næste linje. Dertil vil jeg gerne sælge noget arbejdsløn, så jeg går ind og vælger nogle svendetimer. I det her tilfælde så forventer vi, at det tager 37 timer, så vi skriver bare 37. Nu kan I se, at der kommer en lille ekstra linje på her. Det er fordi, der er en stykliste på mine svendetimer, der hedder hjælpematerialer. Hvis jeg gerne vil skrive en opgavebeskrivelse, som kunden kan se, så kan jeg skrive den her. Vi kunne eksempelvis skrive opsætning og levering af tagplader. En intern tekst her kunne være mulighed for rabat maks 5%. Jeg kan se, at jeg mangler lige at udfylde nogle oplysninger. En opfølgningsdato. Hvornår skal sælgeren næste gang kigge på tilbuddet? I det her tilfælde siger vi den 12. februar. Og vi sætter en gyldighedsdato på til den 28. februar. Det vi forventer at gå i gang med tilbuddet den 1. marts. Nu har jeg så udfyldt de oplysninger, jeg gerne vil have på mit tilbud, og jeg prøver derfor at udskrive det. Som I kan se, så er min status på tilbuddet lige nu under udarbejdelse. Hvis jeg bare udskriver den her udskrift, vil den først blive ændret til tilbud sendt. I det her tilfælde vil jeg kun lige se, hvordan udskriften ser ud, så jeg ændrer den til under udarbejdelse og tager den til skærm. Her der kan jeg se den opgavetekst, jeg har skrevet. Jeg kan se mit kundes navn. Jeg kan se den reference, jeg har sat på.
og jeg kan se, hvornår mit tilbud er gyldigt til. Jeg tjekker lige alle mine oplysninger en sidste gang. Siger, nu vil jeg faktisk gerne sende det her tilbud til kunden. Da jeg sidder i et demo, så vil jeg selvfølgelig ikke sende den automatisk, så vi tager den til en PDF. Nu kommer den frem, og jeg kan så sende den, når jeg har lyst. Hvis nu det her tilbud skulle sendes til, lad os sige, flere kunder, der boede i samme boligområde eller et eller andet, så vil jeg faktisk bare kopiere det her tilbud, i stedet for at oprette det på ny. Det kan jeg gøre ved at trykke kopier inden for mit kundeemne, eller jeg kunne sige kopier til flere tilbud. Jeg kunne også helt ude fra min oversigt højreklik på det tilbud, jeg gerne vil kopiere. Det er selvfølgelig det nye her. Højreklik på det, og sige kopier tilbud. Her kan jeg så vælge, hvilken kunde jeg gerne vil sende det til. Det kunne vi, hvis vi bare tager ham her og trykker enter. Så trykker vi start, og så bliver mit tilbud faktisk kopieret. Så trykker jeg lige opdatere på oversigten, og nu ligger der så en kopi af mit tilbud. I kan se, at den her kunde har allerede en forfalden saldo. Og her, der kommer så alle mine varelinjer frem, og statusen er selvfølgelig sat til 0. Man opretter tilbud i Key Balance. Nu vil jeg komme kort ind på, hvordan man opfylder på de her tilbud. Lad os tage udgangspunkt i det samme tilbud, så vi dobbeltklikker ind på denne her. Ved at vi har sat et opfølgningsdato samt en sælger på det her tilbud, kan sælgeren faktisk gå ind under CRM, To-Do's og mine åbne og finde det her tilbud. Her der ligger så en lang række lister over mine To-Do's, og de ligger så i opfølgningsdato. Se det tilbud, jeg lige har oprettet. På en To-Do den 12. i anden. Jeg kan også gå under mine kundeemner. Og herfra kan jeg så finde type-checking, bare ved at dobbelt, og mine aktiviteter ligger her. Det gør det hurtigere og nemt for sælgeren at opfylde. Man kunne også hernede fra sige alle aktiviteter, så får jeg en liste over alle de aktiviteter, der er oprettet. Når kunden så vender retur, lad os sige, at de gerne vil have det her tilbud, går vi nemt over og siger til ordre. Herfra kan jeg vælge, hvad er det for en type ordre. Jeg kan vælge, om jeg gerne vil have, at den skal sendes fra salg værksted, salg maskine eller salg detail. I det her tilfælde tager vi bare salg. Hvis jeg havde en åben ordre, kunne jeg også overføre linjerne dertil. Og her angives samt at den skal arkiveres. Det betyder, at den forsvinder fra mine åbne tilbud og er markeret som vundet. Jeg trykker start. Og nu kan jeg så finde mit salg herovre under salg. Hvis kunden havde valgt ikke at gå videre med tilbuddet, kunne jeg også nemt bare gå ind her. Kunne jeg eventuelt tage den herudefra og sige arkiver tilbud. Her bliver den så som standard sat til et tabt tilbud. Det kan jeg se ved at gå under min arkiv og tilbud. At den herover enten får en status tabt eller en status vundet. Tak fordi I så med i videoen om Key Balance tilbud. Har I flere spørgsmål, er I selvfølgelig meget velkommen til at ringe til vores support eller kigge ned i vores